tale om? Vi skal have tid. Og hvorfor gør I så det? Fordi her forleden dag, begyndte hun bare at råbe af mig. Bare fordi jeg havde for lang tid bad. Hvor lang tid var du så i det bad, min ven? 2 timer. 2 timer? Det synes jeg så er ret meget, min ven. Jamen, vi havde lige købt en ny sæbe. En ny sæbe? Ja. Jeg ser. Nå. Hvordan går det ellers udover det der bad? Jamen, så holdt det sådan lidt op på et tidspunkt. Men så begyndte hun her i går at råbe helt vildt meget af mig. Hvad fanden er det, du laver Jeg her? var ved spisebordet, fordi at det var noget dårlig mad. Og hun havde bare sat mig til at lave mad, selvom hun plejer at lave mad. Og hun er helt vildt nede. Ja, det var synd, hva'? Var det synd? Taber. Nå, altså, jeg tror det er bedst en skilsmisse. Bedst en skilsmisse. Nej! Sådan bliver det. Og kan du så godt lige skrive? Hvad for den her? Jeg var taget hende. Slap dig over af, så får du den igen, mand. Fuck dig. Drama.